Film. Jeg starter. Så. Står til igen, godt nok oven på Er der nogen, der kan en historie om en pølsemix? Du kører i hvert fald hen til 40 40. felter, temperatur på 40. Sker der noget med alle instrumenterne? Godt. Dejligt. Godt, du lige fik tjekket det, Sofie. Jeg tror, de er gået i stå. Ja, nu ved vi bare gået i gang. Bare sluk den, når den er kommet til 40. Men vi skal ikke slukke, når den kommer til 40. Okay. Jeg siger bare, at vi skal i hvert fald til 40. Jeg skal prøve at se, om vi kan få den op på 1000. Nej. Bare se alt spille og smelte. Jeg synes ikke, vi skal prøve at ryge op til 1000. Nu er den 40. Nej. Nu er den 40. Er den det? Hvad? Der er ikke noget, der lugter grimt. Jeg kan ikke lugte noget nemlig. Hvorfor skulle det gøre det? Jo, men prøv lige at sætte dig tilbage igen, Sofie, så hold op med at lugte, tror jeg. Lugter det brændt? Det er bare i forhold til det papir, vi har dernede. Der er vel en begrænsning på, hvor meget en post-it kan klare. Snart 1,5. Kan vi ikke få et billede af opstillingen bagefter? Lige arrangere det lidt pænt. Altså. Lugter det? Jeg lugter alt land i hvert fald. Brand, stik næsen ned til dig, så lugter jeg kan ikke lugte. I skal lige huske på, at det der den der rustfriplade bliver også ret varm på et tidspunkt. Og så det ved vi godt. Så I ikke brænder de der isolering af ledningerne. Men det er derfor, vi har løftet ledningerne. Jamen, det er de går over det hele til at se. Er de ikke? Det var lidt det, der var. Det er fordi, at de fandt ud af tapen. Det er fordi, du har pillet den af. Rasmus. Tape. 160, det er fint. Nu bliver jeg ved med at filme også den til den. Nej. 2 million der. 2 million. Nu er du færdig lidt. Ja, vi kører ikke ampere på noget tidspunkt. Den tid. Så det er 0,002 ampere. Mhm. Nu får vi lige løftet den der. Så, nu kan du godt lukke den. Ja.